Hvorfor alle de labels? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke vide, hvem man tilhører, hvem man kan stole på, få råd og vejledning af? Men kan vi ikke bare alle være sammen? Alle være en stor gruppe, et stort fællesskab. Jo, i den perfekte verden, men det her er ikke den perfekte verden. Det er den uperfekte verden. Den verden, der straffer og hader og ødelægger og myrder og voldtager. Vi er flokdyr. Vi skal have en flok at høre til, for at føle os trygge, for at overleve, for at leve et liv, der er noget værd. Så derfor alle de labels. Derfor alle de bogstaver. Derfor alle de hashtags, lesbisk, bøsse, bi, pan, transgenderfluid, non-binær, han, hun, de, dem, vi er alle vigtige, alle er forskellige, alle har ret til at føle sig som en del af et fællesskab. Verden kan ikke være et stort fællesskab, det kan ikke lade sig gøre. Jeg vil ikke være i fællesskab med mordere og pædofile, og folk, der synes, det er okay at slå børn, hvis de ikke hører efter. Jeg vil ikke være i fællesskab med politikere og rigmænd, der bruger hele deres liv på at sammenligne deres alt for små pikke med hinanden. Jeg vil ikke være i fællesskab med folk, der synes, at en kvinde skal opføre sig og se ud på en bestemt måde, og at hun kun hører til i køkkenet og i soveværelset. Jeg vil være i et fællesskab med kærlighed og glæde, og folk, som løfter hinanden op, og folk, som hylder ikke mindst hinanden, men sig selv, som hylder den, de er. Jeg vil være et fællesskab, som inspirerer mig. Et fællesskab, som er mig, men ikke kun mig, men mig i andre i mig, andre, der er som mig, og mig, der er som de andre. Jeg vil føle mig hjemme, og jeg vil føle mig tryg. Jeg vil for første gang i mit liv føle mig tryg i mit eget hjem, i mit eget fællesskab. At vokse op med en pædofil alkoholiker gør det umuligt at føle sig tryg i sit eget hjem. Så nu vil jeg fandme have lov til at finde et fællesskab, som kan blive mit hjem, som jeg kan føle mig tryg i, som er uden pædofiler, uden alkoholikere, uden mænd, der mener, de gerne må råbe af et lille bitte barn, bare fordi det barn kommer til at spilde et glas mælk. Den slags mennesker må ikke være med i mit fællesskab. Så derfor alle de labels. Derfor opdelingen. For det er ikke opdeling. Det er sammensætning af et fællesskab i kontrollerede og trygge rammer. Derfor alle de labels.